som kommer fra, ja. Jamen, Sverige. Illegal arbejdskraft fra Sverige. Ej, jeg tror, det kommer fra der er nemlig ret fri bevægelighed. Jeg har set mange svenskere. Ja, men de må gerne komme. De arbejder sort. De arbejder gult. De kommer fra at dræbe. Nej, jeg tror ikke, der er ret mange svenskere, der kommer. Men så er det nordmænd. Men der er en masse svenskere, der kommer op, der er vores studieplads, og det er der en masse surhed over. På nogle studier, filmstudier, musikstudier, der er enormt mange svenskere. Der er også set mange iraker. Godt sagt. Iraker. Irakere Ja. Men dem, der er nok at flest på flyvepladsen, det er polakker. Ja. Jeg tænker på en helt speciel gruppe. Tyskere. På Vesterbro, der er der en hel del kvinder fra Nigeria, som mere eller mindre som slaver bliver. Nigeria er et land. Hvor fedt er de der børn? Som prostitueret, eller hvad? Ja. De er prostitueret. Okay. Nå, det er det, vi skal videre. Hvad stemmer hun? Vi skal snakke om side 1825. Nogen, der ikke har